Arbejde fylder meget i de fleste menneskers liv. For nogle endda så meget, at næsten alt andet bliver forsømt. For andre er det svært at få et arbejde, og en del drager et lettelsessuk efter sidste arbejdsdag. Men der er også dem, der frivilligt og uden løn tager fat på nye opgaver i lokalområder, foreninger, bevægelser, klubber og organisationer af enhver art. Hvad får dem til det? Hvad driver dem? Her er nogle, der har noget til fælles. De er alle aktive i Struer Museums BO-klub. Jo, kaffe og blødt brød kan friste de fleste, men vi har på fornemmelsen, at det er mere end det, der får dem til at møde op i en stor lagerhal uge efter uge. De har hver deres historie, og givetvis også hver deres begrundelse for at være med i klubben. Vi har snakket med nogle af dem. Hans Vestergaard er en slags uformel leder af klubben. Jeg har været ansat på Bang & Olufsen i 48 år, hvor jeg startede som lærling i 1961. Og var så på selve radiofabrikken de første 25 år omkring, i midten af 80'erne. Der døde Anton Kaas Mortensen, som var ham, der egentlig havde startet det med at have en samling af BO-produkter på VO. Men i og med, at vi var fælles om en afdeling, så arvede jeg både afdelingen, og jeg arvede også det med at tage mig af de gamle produkter. Og det havde jeg så det ansvar i cirka 15 år, hvorefter det blev overtaget af Anton Kaas søn, Ronny. Men interessen for de gamle produkter, det gjorde, at dengang man etablerede BO-afsnittet på museet, der tog den daværende museumsdirektør initiativ til, at der skulle laves en klub, en interessegruppe omkring BO-tingene. Og det blev også startet op, men det døde lidt hen igen. Og så efter 2-3 år efter, så fik vi den vækket til live igen. Og det er så egentlig det, der er endt med den klub, vi er i dag. Når vi sidder og får kaffe, som jo også er en vigtig del af klubbens aktivitet, det er at sidde om kaffebordet og udveksle gamle røverhistorier og de der små, som vi plejer at sige, de der små løgnhistorier, vi har fra gammel tid, de bliver som regel ikke dårligere, når de bliver fortalt gentagne gange. Men en af vores hovedopgaver i forløbet, det har været at få registreret produkterne her i magasinet. Fordi jeg kan ikke huske, om det er 6-7 år siden, der donerede BO hele den samling, som Anton Kaas og undertegnet og Ronny har fået samlet. Fordi det var jo oprindeligt nede på fabrikken. Det var jo fabrikkens ejendom. Men det blev doneret til museet, og så for at vi for 3-4 år siden fik vi lige pludselig et ultimatum. Det var, at den bygning, hvor vi var i, det skulle tømmes inden for ganske kort tid. Og der mødte BO-klubben selvfølgelig op, og der var det ikke sådan noget med, at det var hver tirsdag formiddag. Nej, der var det 14 dage fulltime fra morgen til aften. Det er at mødes med gamle kollegaer, og hvor vi som sagt kan udveksle nogle af vores gamle morsomme oplevelser fra det gamle arbejdsliv. Så det er simpelthen det, der driver os. Og vi gør et gode for museet, og museet ved at have gruppen, der giver de også lidt socialt samvær, som vi helst ikke vil være foruden. Jeg er med i et lille hold, der pynter apparaterne. Altså forstået på den måde, at vi får dem til at se ordentligt ud, så de kan blive udstillingsværdige, kan man sige. Vi skal have dem til at se lidt ordentligt ud. Nogle ser jo lidt medtaget ud, og så får de jo en omgang med polis, og samtidig så har vi flere apparater af samme type. Og så ser vi, har vi 3 apparater, der kan blive til 2 pæne i stedet for. Så offrer vi den tredje, og så siger okay, den bliver til reservedele. Ja. Der er jo mange af de apparater, som vi har arbejdet med heroppe, som siger, dem må jeg med til at lave en gang i sin tid. Og dem omfatter du med en særlig interesse? Ja, det er jo altid... Dem går du og kæler lidt for? Der er lidt nostalgi i det der, jo. Men det er jo rart at være flere om det. Vi gør ikke nogen forsøg på at regne ud, hvor mange års arbejde der er, men
Du mener, der er rigeligt Der er lang tid fremover? nok i mange år. Ja, det tør jeg nok sige. Ja. Nu skal jeg spørge dig, hvad skal det der nummer? Det er et registreringsnummer, som figurerer ved siden af billedet, når man gemmer det på museet. I fotograferer alle genstandene heroppe, så? Hver et, ja. Og får samtidig hold i ryggen. Samtlige produkter i hele samlingen bliver jo registreret i det officielle registreringssystem, som museerne har, der hedder Regin. Og her er jeg inde på forsiden af Regin. Og der skal jeg så ind i Struer Museums den gruppe, som er blevet beregnet til alle de produkter, som Bang & Olufsen har foræret Struer Museum. Og vi har på et nuværende tidspunkt 1844 registrerede genstande. Og det er ikke færdigt endnu? Og vi er ikke færdige endnu, nej. Så det er primært det, du laver heroppe? Det er jo en del af det, jeg laver, ja. Hvor at jeg går ind og i det her tilfælde skal have registreret en Grand Prix 44 CH. Ja. Og det er en Grand Prix 44. Altså når først man har været på Bang & Olufsen i 40 år, så slipper man det jo ikke. Det gør man ikke? Det gør man ikke. Altså man har den der B&O... Det er hele... Et eller andet gen der... Ja, det er en form for gen. Det er en eller anden sygdom, eller hvad nu skal kalde det, der går ind i en, og den slipper man bare ikke for. Og en af fordelen ved det her, det er jo så også, at vi har jo et virkelig godt sammenhold heroppe i alle de gode gamle mennesker, der sidder. Så der er også lidt... Vi hygger os sammen. Og der er noget socialt i det samtidig. Der er virkelig noget socialt i det, det er klart, ja. Så det, der så skal foregå, det er, at vi skal have påført genstanden, Regin-nummeret. Og der skal vi først forberede genstanden ved at påføre den noget lak, sådan at det nummer, vi maler på, det kan blive ordentligt bevaret, om man så må sige. Hvem har egentlig fundet på at kalde dig for Bittemæk? Det her er Peter Bang, vores skaber af Bang & Olufsen. Så du kender, eller kendt? Jeg kendte ham, ja. Så du har været på BO mange år? Det har jeg. Helt fra? Siden 51. Siden 51? Ja. Jeg blev ansat af Bang. Ja. Men det var lidt sjældent. Men jeg var til møde med ham. Og så kom jeg op og skulle tale med Bang. Og det kom jeg lidt uheldigt fra i første omgang. For jeg henvendte mig i Portnerhuset og kom til at sige, at jeg skulle snakke med Peter Bang. Ja. Og det tog vores mand, der sad i Portnerhuset, meget ilde op. Han nærmest jagede mig væk, fordi han var så autoritetstro, at han kunne ikke finde på at kalde ham Peter Bang. Det var herrdirektør, altså der var med. Så der kom jeg ind. Men du fik lov at komme ind til ham? Jeg fik lov at komme ind til ham, ja. Og det første han gjorde, det var at byde mig en cigar. Så sagde han, nej tak, jeg ryger ikke. Nå. Ja, det skal du gøre, sagde han bare. Det dulmer nerverne. Men han kunne godt se på mig, jeg var meget beklemt ved det her. Ja. B&O-klubben arbejder i samarbejde med Struer Museum, og på museet er de bestemt også tilfredse med klubbens arbejde. Hvordan vil du som museumsleder beskrive deres arbejde? Nødvendigt, vil jeg sige, og selvfølgelig også af høj kvalitet. Der er nogen, der siger, at museer de skal passe på med sådan at have frivillige i driften, kan man sige, at vi bliver afhængige af frivillige, og der må vi nok sige, blandt andet med B&O-klubben, der er vi afhængige af dem. De gør så stort et arbejde i forhold til hele B&O-samlingen. Nu har I været oppe og snakke med dem og se noget af det, de laver, ikke? Men med drift mener vi sådan med altså registrering, fotografering, i det hele taget det her med at få
genstandene på de rigtige pladser for registreret, hvor de står. Altså er helt basalt arbejde for os, som er helt nødvendigt for, at vi får kontrol over den store samling. Og man må sige, at hele det her med, at vi overtog BAU's historiske samling, og vi skulle flytte den, vi skulle have den i nye lokaler, vi skal have den på hylder og registreret og så videre, ikke? Som I har været op at se. Det ville have været næsten uoverkommelig opgave, hvis vi ikke havde haft de her BAU-frivillige. Og man må også sige, at vi har at gøre med nogle folk her, som har så store kompetencer, jamen mange af de her opgaver, dem kan de faktisk, dels hvis de ikke var her, så havde vi nogle medarbejdere, som skulle overtage dem, ikke? Men typisk vil de også have nogle erfaringer og noget viden, som vores medarbejdere ikke har. Og derfor er de i stand til at gøre et frivilligt arbejde af utrolig høj kvalitet. Det er også mit indtryk, at de her folk, de har en glæde ved arbejdet, ikke? De synes, det er rart at lave det her arbejde, fordi at det er med noget, de interesserer sig for, og det er noget, som sagt, der er nødvendigt for museet, ikke? Så det er virkelig værdifuldt arbejde, og de kan se, at det er værdifuldt arbejde, og de kan se, at de hjælper museet, og på den måde BAU's historie med at blive bevaret. Så et eller andet sted, så gør de det selvfølgelig først og fremmest for den interesses skyld, og deres fællesskabs skyld også, ikke? Og så forsøger vi selvfølgelig at påskynde ved de ting, vi i øvrigt gør for de frivillige, med at tage dem, lave en udflugt og sådan nogle ting, som vi gør hver år. Og i det hele taget, sådan en gruppe frivillige som dem, ikke, de har jo kontakter, dels ind i BAU, dels til en masse andre, som ved noget, og i det hele taget til lokalsamfundet. Så det er også en måde, og de er ambassadører for os, ikke, i lokalsamfundet, så det er også en måde for os at få kontakt til mennesker uden for museet. Det vi jo egentlig var ude efter i første omgang, det var jo, hvem har arbejdet på fabrikken, og hvem har noget teknisk erfaring, og hvem har historie omkring, hvordan et produkt er opstået, for eksempel. Det var den vej rundt i første omgang. Senere er det blevet til meget mere, fordi gruppen kan meget mere, kan man sige. Der er sådan en person som Bittemik, der kan fortælle om Bofa, for eksempel, og den måde, han har rejst rundt til de forskellige biografer og sådan noget. Så det er, der er mange personlige, sjove historier også, som dukker op i sådan en samling. Af det her, de sådan selv kalder for BAU-ånden, som er tit opstår, når de sidder ved et bord sammen, og de fortæller om gamle dage. Altså deres betydning er utrolig stor, og det finder vi jo faktisk ud af. I 2011, der får vi simpelthen den her BAU-samling, som er på fabrikken. Den er simpelthen ude på fabrik 10. Der er 3.300 genstande derude, og de skal simpelthen flyttes fra fabrikken nu og her på en måned over til os. Og det gjorde vi jo simpelthen ved at spørge de her 35, om de kunne være med til at flytte dem. Så på den måde er det utrolig vigtigt, ikke? At de fik flyttet de her genstande på enormt kort tid. Det var nærmest mirakuløst, ikke? Så de har haft sådan nogle virkelige opgaver, hvor museet ikke har kunnet trække det alene overhovedet. Hvor vi nok har været nødt til faktisk at sige, at her går vi simpelthen glip af en genial samling af radio og fjernsyn, hvis de ikke havde været der til at flytte tingene. Jeg tror, at det, der driver BAU-klubben, det er, at de jo mødes med de gamle, de kollegaer, de har haft igennem mange år på Bang & Olufsen, og igen sådan genoplever den her ånd, der var i den tid i 70'erne og 80'erne, hvor der simpelthen var en guldalder på Bang & Olufsen på det tidspunkt. Hvor de sidder og fortæller gamle historier og genoplever alle de her ting. Og jeg tror, det er en stor del af BAU-klubben, at det stadigvæk ligesom er for at holde liv i det der, den tid, de havde på Bang & Olufsen dengang, som nu jo så er kommet på museum, som de så værner om nu. Men det er jo det, der driver I alle sammen heroppe, sådan set. Det er kærligheden til vores produkter, simpelthen. Ja. Stoltheden. Ja. Ikke? Og komme herop og se på de ting, man har haft hjerteblod med i, jo, ikke? Det synes jeg, der er turen heroppe værd.